ved offentlig ledelse, der interesserer mig, det er, at det kan have en ufattelig stor indflydelse på, hvor vores samfund er på vej hen. Jeg synes, det er helt vildt, hvad man faktisk kan stå i spidsen for i den offentlige sektor i de her år. Og det synes jeg er interessant at møde nogle af de ledere og se, hvordan de takler de daglige opgaver, både de driftsmæssige, men også de udviklingsmæssige opgaver, de får. At i den offentlige sektor har du en lige så stor indflydelse på, hvor for eksempel vores teknologiske infrastruktur er på vej hen, som du har, som hvis du er Microsoft eller Apple for den sags skyld, eller en teleudbyder. Og det er jeg ikke helt sikker på, at det er gået op for den offentlige sektor, at vi er med til at sætte dagsordenen for vores samfund, og dermed også demokratiet skal udvikle sig hen. Det er nogle af de ting, som jeg tror, jeg kommer til at nære det offentlige ledelsesnetværk med. Forstår de egentlig, hvor stor opgaven, eller hvor vild den opgave faktisk er, mens de sidder og drifter på at få vagtplaner til at lade sig gøre, og elevoptag, og hvad de ellers er optaget af i deres funktionaliteter.